Eller tre roer. Kom. Der kommer vind nu. Kan du holde den? I skal skodde. I skal hjælpe med at skodde. Bernhard og Hoff, I skal trykke den tilbage. Hun har sluppen. Ja, Hoff, skod. Yes. Ja, hør her. Vi roer lidt frem til roen er klar. Ryk. Det vil. Ja. Sæt i. Stop. Styrbord, skod. Styrbord, skod. Bagbord, lille rotag. Det vil. Så skodder vi over hele linjen. Skod væk. Jamen, det er hvis ikke hun holder fast. Det vil. Hof, skod. Ja. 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 Sådan der. Skod. Ja, det er fint. Så hold det fast. Ja. Så du skal skodde lidt med bagsiden, Bernhard. Ikke ro. Ikke nogen derovre. Det er meget fint, det her. Ja. Det er fint, et du holder den bare der lige så stille. Yes. Ja. Go. Ja, tryk igennem, kom. Tryk så. Ja, kom! Det er godt! Tryk igen! Ja! Tryk, kom! Ja, så kommer vi. Tryk igennem. Op på. Tryk igennem. Det var 500 meter. Kom. 700. Kom. Vi har 250 meter. Tryk så. Så de sidste, kom.
tryk til. meter. Kom. Ja, så går han op. Tryk igen. Kom, så er din sidste. Kom så. Tryk den. Ja. Løft den. Kom. Det er vel.